Velkommen til. I dag skal vi prøve tilfældig sæson 2 Battle Pass Skin Challenge. Jeg har valgt 6 skins fra sæson 2 Battle Pass og givet en tilfældig våbenfarve til dem hver. Hvis vi får det her skin, må vi kun bruge grå våben. Det her skin er grøn våben. Så har vi blå våben, lilla våben, guld våben. Og hvis vi får det her skin, må vi kun bruge mythic våben. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Der kommer snart en ny sæson i Fortnite, og hvis du skal have Battle Pass, så skriv koden til items om, det vil jeg sætte enormt stor pris på. Og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Okay, så i det første spil, her må vi altså kun bruge lilla våben. Det bliver nok ikke helt nemt at finde med den. Det vi må prøve. Så er det ellers bare hop, og så... Please, der er være masser af lilla våben på at lande. Jeg er helt dernede. Problemet er, hvis andre lander dernede. Det er ikke så godt, fordi de kommer til at kunne tage alle våben. Og kan vi lige spotte lilla våben fra toppen af? Det ser ikke sådan ud, desværre. Så er det bare en og håbe på det bedste. Så en ratchet skal være herovre. Lad os se en gang. Nope, der var den ikke. Den er grøn. Næste chest. Det er også grønt. Altså, grå og grøn. Så der er blå her. Alt andet har vi ikke fundet endnu. Vi kan sagtens finde alt andet. Ingen problemer. Der er også en grøn. Har vi på toilettet. Jeg må gætte. Det er grønt. Yep. Med en pixel kan vi tage. Og næste test. Grøn. Yep. Altså grønne ting. Vi er overalt. Tænk, hvis det var grøn nu, så har vi fået en shotgun nu. Og et til shotgun og meget andet. Og en SMG. Men sådan skal det ikke være. Men til gengæld, så har vi sindssygt meget healing med. Og shockwaves. Den der kan vi ikke tage. Flowberry. Vi holder kun healing nu. Og shockwaves. Vi får poppet den der. Kan vi købe en lille en? Det kan vi ikke engang. Jo, så hvis ikke vi får lidt af våben i... Åh, der er lidt af våben med den. Den sniper. Men vi tager det. Så hvis nogen de vil fight os nu, tager det frem med sniperen her. Vi får på det her snap juice her, så vi kan sprinte uendelig tid. Og sidste test. Der er splash, yes. Bare vi løber videre. Men skal vi tage den der? Det tror vi gør. Så måske er vi heldige, der er noget lilla våben derovre. Jeg så lige noget lilla, så det bare med shockwaves. Jeg håber lige, det var en SMG eller sådan noget. Og guldchest. Der er faktisk en hammerpump. Lilla. Okay, sindssygt nok. Så har vi flugbær med. Så det eneste mangler, det er faktisk bare en SMG eller sword rifle. Der kommer storm. Så er det bare afsted. Der er top. Yeet. Jeg har jo en saldo det hele. Smukt. Der er faktisk en lige der fremme, så vi kan få et snipekill. Og for 116. Nice, det var første kill. Du har også en sniper. Altså, shotgun og sniper, det har vi. Er det lilla eller er det blot det der? Det er lillet, og det er en deagle. Men skal vi så tage den? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror bare, vi lader den lægge. Vi sniper deagle, det er lidt det samme. Så det er bare ind i bilen, og så dem er taget væk. Jeg tror, der er ikke med medalje over på den anden side. Vi kan prøve at fight. Lad os prøve at se en gang. Medaljen skulle være rimelig tæt på. Men der er ikke nogen lilla våben. Eller jo, en DMR, men den er ikke så god. Det er måske... Nej, så tæt på. Han får 34. Gået indenfor. Nej, tæt på. Og 38. Jeg er ny endnu. Og for 100. Ukrækket. Død. Men det er altså ikke medaljen. Sidder lige derinde på den anden side. Men så meget godt. Og det er ikke så godt for dig, det der. Nope. Det var altså sindssygt smart gjort af mig. Lige få skudt den der væg der. Og sat min egen væg. Snupper vi medaljen. Kan vi ikke få lov til. Der er faktisk også stille af dem, kan jeg se. Please give mig medaljen. Hvor røg den hen? Der er den. Så lad os lige se, hvad vi har af våben her. Og en hammerpump. Men jeg tror, det er det. Så ikke noget andet spændende end den hammerpump. Hvis de får poppet de her svampe her. Så vil dem, der tage videre igen, fordi storm kommer. Så indtil videre, der er vi stadig af pumper og sniper. Men havde vi haft grøn våben, så havde vi kunne tage lige det, vi ville. Problemet har bare været, så havde de gjort så meget skade. Det er altid det, der er sjovt med de her challenges her, fordi så grå, grøn og blå våben, de sådan er over det hele, men de gør ikke så meget skade. Så har vi sådan noget som lilla, guld og mythic, de er langt bedre med den. Altså, det er svært at finde. Måske prøve at tage til Loot Island. Så kan det, at vi kan få noget lilla våben derop. Og der kom den. Så har vi zipline her. Hopper vi igen. Det føles bare skønt at se, at få overtaget det her. Men lad os se. Der er en SMG der. Jeg tror, vi dropper de her bananer her, sådan, så vi har flowberry med. Så nu er vores loadout så lidt, som det kan blive. Det ser altså meget godt ud. Så jeg skal bare få poppet noget flowberry. Så bare ramme den her launchpad her. Og hvor der er medalje henne. Lad os se en gang. Der er en deroppe, vi kan prøve at fight. Der står en fight i gang. Det kan jeg se. Det må være medaljen, der løber dernede. Vi skal så meget tage en fight nu. Så hvis vi kalder dem fight til start med, det kunne være rigtig godt. Det kan vi ikke. Det er mig, der tager den. Ej, check flygt. Hvor tæt på. Nej, hvad så? Det er så svært at ramme, når de bruger den der adas der. Det var tæt på. Det var den der også. Så den løber helt om bagved. Vi skal til at fight nu. Altså ikke langt frem med de her snipes her. Men det var i hvert fald en, der ikke havde fight mig. Jeg kan godt forstå. Det ser også meget farligt ud. Der er skud herfra. Og zup. Der var en, der døde. Så er vi nede på, der er 5 tilbage i alt. Det var en fight, der også var i gang her. Så der er 3 andre tilbage. Hvor mange der dør lige nu? En der bruger flugbærve derovre. Så der er nogen, der er helt ude i stormen. Det ser ret fejl ud, kan jeg se på mappet. Den medalje der, den er meget langt ude. Derovre. Det var et sindssygt skud, det der. Det var tæt på. En der bare bør fight mig her. Makker. Stormen kommer. Du er ligeglad med.
Yeet! Vi skal så bare afsted. Få poppet Flowberry, så vi får lov til det. Nope, det gør vi ikke. Yeet! Vi skal lige afsted igen. Og dash. Det er sådan, der er virkelig god. Når vi har brugt den her Flowberry, så er vi ikke med healing. Sådan der. Det er alt healing, vi har. Au! Der er kun en tilbage nu. Au! Det er en, der er sindssygt god. Yeet! Det er ikke sikkert, at jeg vil den her. Om den for 100. Hvor tog du så hen? Du tog væk, kan jeg høre. Du skal også det. Lige så der er killing heromme. Nej, det ser ikke sådan ud. Altså, dernede kan I se. Okay, ikke høre noget skyder. Det er meget forvirrende. Jeg er taget på toppen nu, og vi har en shockwave tilbage. Det er virkelig ikke meget. Så har vi 120 mats. Yay! Det havde været sindssygt noget, hvis det var. Så går altså dernede. Nej. Yay! Jeg er så færdig her. Det er alt eller intet nu. Så dør jeg. Så får vi en anden plads, men det er altså ikke nok til at klare den her challenge her, så må vi ind og se, hvilke farver vi nu må bruge. Okay, nu er det altså blå våben, vi kun må bruge. Så bliver det lidt nemmere at finde våben nu. Den er altså dernede. Det er ikke den eneste, jeg tænker, fordi der er en herover mig. Der er en sindssygt høj landing. Det er meget heldigt, vi er før nede. Problemet er bare, at vi skal finde blåt våben. Jeg ser ikke mange blå våben. Det er ikke så godt. Lige blå våben herinde. En test. Vi er heldige. Nope, det var vi ikke. En til test. Er vi heller ikke heldige. Det er helt vildt. Skynd os at få poppet Flowberry. Nu kommer der fodtræden. Yep. Det er ikke godt der. Så. Vi skal bare prøve at se, om vi kan komme væk en gang. Hvilket jeg ikke tror, vi kan. Snumme banan. Så hvis vi spiser den, så får vi speed boost. Åh, oh, yeah. Vi skal prøve at komme derned til launchpadden. Den eneste måde, vi kan flygte. Her så er vi heldige, vi får et platform heroppe. Lad os se. Sidste chance. Det er nice. Så har vi da et våben. Så vi kan prøve at tage det op igen. Åh, oh, yeah. Hvor er du så henne? Svømmer ud i vandet der. Stander vi herop. Nice. Det var første kill. Heldigt, der var et platform dernede. Men så havde vi ikke kunne få dig. Og blå shotgun. Nope. Det var der ikke. Så har vi shotgun med. Så vi ellers var dem, der har kørt videre. Fordi jeg tror altså ikke, vi finder noget platform her. Og big shield. Ses. Og skud hernede. Jep, lige der. Det var endnu et kill. Så en under os. Der. Nice. Please siger nogen af shotguns. Vi skal altså blå. Det er de så ikke. Jamen herovre. Det ser også meget grønt ud. Har heller ingen på våben. Jo. Og der har vi en pistol. Den tager med. Så har vi der to våben. Der er en anden pistol der. Den tager vi i stedet for, fordi den er bedre til at skyde hurtigt med. Der er en ud vandet. Oh, den rammer meget godt. Vi får på et big shield. Og for 91. Og så 48. Vi rammer den sindssygt hårdt. Lige få et medkit af dig. Okay, ikke med en pixel. Tager jeg også gerne. Det er faktisk samme skin, bare i en anden version, jeg har det. 32. 64. Du er så færdig nu. Jeg har en pistol nu. Og så, slut til hvid. Yeet. Please. Jeg har et til skud. Det var perfekt gjort, det der. Vores zipline til at bare forvirre helt vildt. Og der har vi et splatvåben. Det er tactical. Men det er egentlig bare en shotgun, jeg leder efter. Splashes, den kan lige få kastet. Nice. Der har vi en burst. Og nice nok, det er faktisk et meget godt våben. Vi skal stadig fundet en shotgun. Så er der bare et guldvåben der. Altså, hvor er min blå shotgun? Ellers så kan vi prøve at tage op til bunkeren deroppe, og så kigge. Så prøver vi at gøre. Yield. Der var lidt for langt. Og jeg håber ikke, der er nogen hernede. Det ser meget tomt ud. Og de her tester kan der ikke være noget blot i. Det er faktisk, jeg er dumt, vi kigger. Og please, den er blå. Okay, sindssygt. Så tager vi den i stedet for Nemesis. Så de får snuppet noget guld engang. Det burde være nok der. Yep, så har vi altså 5.000 guld. Og vi har shotgun, og vi har SMG. Det er perfekt der. Og sned på, der kun er to andre tilbage. Vi har altså 4 kills. Jeg siger, der er en derovre med medaljer. Du er godt prøve at tænde fejl. Men altså, det er, som I kan se. Lad os prøve at poppe en Flowberry. Så var shotgun efter op. Der er altså kun én person tilbage nu. Åh, yeet. Yeet! En, der er sindssygt god. Vi skal bare lige væk en gang. Lige snart lige få healet. Så er du rigtig flink. Og for 59. Og zup! Vi skal lige herover til. Stop det der med kætte. Lige få poppet det. Super, så er vi fuld liv igen. Nej, skal så. Og du stedt. Ja! Det lykkedes at vinde. Og den sidste spiller der, hun var fatvittig god. Og hun havde altså de to medaljer der. Men det lykkedes at vinde med blå våben. Og hvis du kunne lide, så skal du give en kæmpe stor like. Eller så faktisk tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.